Find en frisk overskrift, men ikke en, der er så frisk, så den ikke passer ind i sammenhængen, og det er en fornemmelse. Men hvis nu der står bogholder, så kan du også vælge bare at skrive bogholder. Men du kan også vælge at skrive bogholder, der gerne vil bidrage til et positivt resultat på bundlinjen. Apropos bogholder og tal. Det kunne man gøre. Det er et forslag. Men jeg synes, at du som ansøger virkelig skal mærke efter nede i maven. Er det mig at skrive sådan her? Eller er det noget, jeg har hørt på en hjemmeside, eller har hørt til et jobsøgningskursus, eller fordi min veninde gjorde det, så er det ikke sikkert, at det virker for mig. Så det er det vigtigste. Så en overskrift, der er dig, som måske er en lille smule anderledes end alle de andre. Det næste, det er selvfølgelig allerførst, du skal lige referere til, hvor du ser den her jobannonce henne, hvis det er en opfordret stilling, du søger på. Meget kort. Og så noget af det aller vigtigste, som de fleste glemmer, og jeg læser rigtig mange ansøgninger, det er, at du skal skrive, hvorfor du gerne vil have det her job. Det er ikke nok at skrive, det er spændende. Altså, du skal skrive, hvorfor du synes, jobbet er spændende, og så skal du skrive, hvad du kan bidrage med. Så du skal egentlig som jobsøger tænke på, hvad får min direktør eller chef til at ligge vågen om natten? Hvad er det for et problem, jeg skal hjælpe ham med? Og det er det, du ligesom skal bringe frem der. Så det er rigtig vigtigt at motivere sin ansøgning, og det er der rigtig mange, der ikke gør. De skriver bare, det er spændende.